Velkommen til Danish Game Awards 2014. Tag godt imod Niels Forsberg. God aften alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Danish Game Awards 2014! Ja, mand! Jeg har selv haft fornøjelsen af at være med de sidste 3 år. Det er første gang, jeg får lov at være vært. Det er jeg rigtig glad for. Og jeg kan afsløre, uden at afsløre alt for meget, at de spil, vi uddeler priser til i år, er åndssvagt meget federe end de lortespil, vi uddelte priser til sidste år. Og jeg tror og håber og forventer, at de spil, vi skal uddele priser til næste år, kommer til at være åndssvagt meget federe end de ret fede spil, vi skal uddele priser til i år. For det er jo en præmis, der gør, at spilbranchen vokser og vokser, fordi spillene bliver federe og federe hele tiden. Jeg kan godt forstå, at der er så mange, der gamer i dag. 4 ud af 5 over 18 gamer computer i dag. Det kan jeg godt forstå. Jeg er selv nørd fra dengang, det ikke var fedt at være nørd, hvor alt var nederen. Jeg husker, da jeg som knæk kom ind på grillen og tænkte, what? Har de fået Pac-Man i farver? Nej. Ej, nu bliver det ikke bedre, mand. Men det gjorde det. Det blev bare så åndssvagt meget bedre. Jeg tror, at vi bliver den første generation af pensionister, der bare har det for grineren. Helt seriøst, man. Fuck krydsord. Jeg har en PlayStation 14, og jeg er ikke bange for at bruge den. Jeg tror, vi bliver den første generation af de omvendte pensionister. I ved, hvor det er os, der ikke rigtig gider at have besøg af vores børnebørn. Ej, beklager lige Jesper Holger. Morfar kan simpelthen ikke komme til din konfirmation. Det er bare fordi, jeg har bare et rigtig vigtigt raid. Så det kommer ikke til at ske. Det er stille og roligt. Men velkommen til jer. Her i salen sidder der jo alt fra spiludviklere, distributører, pressefolk, medier osv. Rigtig hjertelig velkommen til jer. God aften, alt det der. Men også rigtig meget velkommen til de et eller andet sted omkring 10.000 ærkenørder, der sidder ude og følger med ude bag computeren. Hej, kan I vinke til dem alle sammen? Hej, tag kameraet der. Hej. I skulle virkelig have været her. Vi er fri bare. Det er jo i virkeligheden, altså, vi hygger herinde, og det er en god aften og alt det der, men dem, der sidder derude og kigger med foran skærmen, I er jo de sande helte. For det er jer, der gider se Danish Game Awards uden fribar. De sande helte. I sidder derude, helt seriøst, I kunne game lige nu! Det skulle jeg ikke have sagt. Vi er ikke heldig mistet 1000 streamers, det er ikke så godt. Men jeg regner selvfølgelig med, at I også bliver hængende, for det er jo jer, der har været med til at bestemme, hvem der skal vinde i år. Og nu ser jeg, om jeg kan huske tallet, 39.516 stemmer er der blevet indgivet i år, og det er næsten dobbelt så mange som sidste år, og det synes jeg fortjener hånd. Det er fucking sejt. You guys. You rock. Åh, det er så dejligt. Og vi har en lang aften og en masse priser, vi skal have uddelt. Vi skal have uddelt 10 kategorier af spil. Og udover de 10 spilkategorier, er der 6 særlige kategorier, som er blevet udvalgt af dommerne og juryen og gamerne tilsammen.